Det var vinter på øen Sodor. Sneen dækkede markerne og jernbanesporene, og alle lokomotiverne var på hårdt arbejde, med undtagelse af Percy. Kom nu, Percy. Det er et dårligt tidspunkt at hvile sig på. Jamen, jeg sidder fast, klagede Percy, og min skorsten fryser til. Togføreren har bedt om hjælp. Pustede Thomas og kørte videre. Senere skulle Thomas hjælpe med til at rydde sne ved en tunnel, men den lå alt for højt, og han kørte fast. Thomas blev meget sur. Sne giver ikke andet end bøvl, grøntede han. Rusty var lige i nærheden. Min togfører siger, at denne vinter er cirka lige så slem som den værste vinter i mands minde. Nå, hvor værst, spurgte Thomas. Det skal sige dig, svarede Rusty, og det gjorde det lille lokomotiv så. Skarloey arbejdede på linjen til skiferminen op i bjergene. Da sneen faldt, blev det svært at passe sit arbejde. De brugte sneen som en dobbelt bufferzone for at stoppe de godsvogne, der skred ned i kløften. En dag begav Skarloey sig afsted til minen med nogle tomme godsvogne. I mellemtiden var der noget galt op i minen. Det spil, der trækker vognene op og ned, var i uorden. Skarloey var nået ned til kløften. Højt over ham lå minefeltet. Den sne ser farlig ud, sagde hans togfører. Larmen fra din motor og godsvognene kan udløse en lavine. Jeg vil sprænge en nødtændsats og se, hvad der sker. Skarloey så på, mens hans togfører gjorde den klar. Så kørte han hen over tændsatsen. Og bang gav ekko gennem kløften. Der skete intet. Fint, sagde hans togfører, så er alt i orden. Nu drikker vi en kop kakao og kører videre. Men højt op over dem var alt aldeles ikke i orden. En lang række vogne med fuldt læs skulle til at fires ned ad skråningen. De var lige begyndt på turen, da nogle tomme vogne blev afsporet. Spillet knagede. Knæk sig! Slip sig! Råbte godsvognene. Og det gjorde det. Kom, hurtigere, fniste de. Snedriven og bufferen skal nok standse dem, sagde en arbejder, men han tog fejl. Godsvognene styrtede lige ned i kløften. Skarloey og hans togfører hørte braget og så op. En lavine, skreg de. Da sneen havde lagt sig, kunne man ikke se Skarloey nogen steder. Han var begravet dybt under den høje snedrive, som havde lukket kløften. Og nu kommer det sjove. Hvad sjovt er der ved en lavine, spurgte Thomas. Jo, forstår du. Ingen vidste, at varmen fra Skarloeys kilde havde medvirket til at danne en iglo. Det er en snebold. Nej, det er et snehus. Nej, det er et lokomotiv. De skrabede isen væk, og der sad Skarloeys togfører og fyrbøder og drak kakao, som om intet var hent. Der var de heldige, men det beviser bare, at man ikke kan stole på godsvogne. Eller sne, sagde Rusty. De havde netop ryddet sneen væk fra ham, da Gordon kom forbi med sin sneplov. Hej! Pas på, der er faldet sne, lå Gordon. Han standsede ved tunnelen og dampede højlydt. Og så skete det. Skreg Gordon. Nå, hvis Skarloey kan overleve et snevejr og grine af det, så kan et stort, stolt lokomotiv som dig helt sikkert også, drillede Thomas. Grøntede Gordon, og derpå blev han lige så stille som sneen.